Nej, nej, det tror jeg ikke. Taber. Han er alligevel aldrig med på en skid. Mors lille dreng. Jeg har set ham der Kevin, ikke? Hun der altid sådan bagerst. Det lyder også egentlig rettigt, da han sagde bare nej. Jeg aldrig skulle se, at han skal have ansigt igen.